Lige selv tjek. Ja, det er faktisk ikke stærkt. Det smager faktisk rigtig godt. Er det ikke rigtigt? Eller hvad? Hvad nu? Du fik en. Hvordan smagte den? Den smager godt. Var den stærk? Nej. Nej. Der kan I selv se, voksne. Det er slet ikke så stærk. Og det er jo det, der er så fantastisk ved chili. Nogle af dem, det er jo små blidlam. Og så er der andre, som der er lidt mere riv i. Jeg kan godt lige præsentere for sådan en her, der hedder Frontier Wild. Den ser sådan her ud. Og den ser vild ud, men den er overhovedet ikke vild. Nu dypper jeg lige noget vand, og så skal jeg lige ud, så skal jeg lige prøve at smage den, fordi den er så helt fantastisk. Der er en flot pige her, som gerne vil smage. Sådan, prøv lige at komme tæt på, fordi jeg kan se, så lange arme har jeg simpelthen ikke. Der. Og vi har flere af dem. Der kommer en voksen mand der, det er godt. Nu begynder de lige stille at dukke frem af... Sådan der, og nu kommer de voksne mænd. Hvad siger I? Det er ikke så galt. Grib. Sådan. Prøv at lægge mærke til, når man får sådan en chili, der er nogen, der siger, jamen altså chili, det er ligesom om, at når jeg får chili i maden, så er al maden ødelagt. Det er det faktisk ikke. Altså, inden styrken kommer, nu er der ikke så meget styrke i dem her, men inden styrken kommer, så er der jo en fantastisk flavor. Så gælder det bare om at ikke dosere for meget, når man endelig putter det i maden. Hvis man lige skal en trin op, fordi det var ikke stærkt. Var der nogen af jer, der smagte, var det ikke stærkt? Nej. Det var faktisk næsten lidt kedeligt. Så har jeg en her, som hedder Serrano, og det er altså en rigtig frisk fyr. Der kravler vi lige op, og der skal man nok lige være konfirmeret, inden man hopper på det. Og lige har sagt ja til Gud.